fortælle lidt om annuitetsopsparing og annuitetslån. Vi kan starte med lige at se på formlen for annuitetslån. Den hedder G er lige med Y gange med 1 minus 1 plus R, opløftet i minus 11 divideret med R. G, det er lånets hovedstol, altså det lånte beløb. Y, det er ydelsen per termin. N er antal terminer, og R er rentefoden. På samme måde kan vi lige se på formlen for annuitetsopsparing. Den hedder A i ente er lige med B gange med 1 plus R, opløftet i ente minus 1, divideret med R. Herover der er A i ente saldoen på kontoen umiddelbart efter den endte termin. N er altså antal terminer. B det er ydelsen, altså det beløb, der sættes ind på kontoen per termin. Og R er rentefoden. Og bevise formlen for annuitetsopsparing, det er den, vi havde fra før. Hvis vi starter med at se på saldoen efter den første termin, den kalder vi A1. Den vil blot være B, altså ydelsen, da B ikke har trukket renter endnu. Den næste termin, der kalder vi den A2. Den her gang, hedder det altså B gange med 1 plus R, da der er blevet trukket renter, plus B. For den tredje termin, der vil den hedde A3, er lige med B gange 1 plus R. Nu opløftet i anden, for det har trukket renter 2 gange, plus B gange 1 plus R, som er min ydelse herfra, der er trukket renter en enkelt gang, plus B, som er den nye ydelse. Og så kan man jo se i systemet, at sådan vil det fortsætte. For at lave en generel, så kan vi kalde den A i ente, altså den endte termin. Og den vil så hedde B gange med 1 plus R, opløftet i ende minus 1, plus B gange med 1 plus R, opløftet i ende minus 2. Sådan kan vi fortsætte derhenad, fordi vi ikke kender antal terminer, hen til B gange med 1 plus R plus B, som altid besluttes sådan, da ydelsen fra måneden lige før, eller terminen lige før, har trukket renter en enkelt gang, og det her er den nyeste ydelse. Så vil jeg fortsætte herfra. Nu får jeg den smarte idé, at jeg vil gange med 1 plus R på begge sider. På venstre side, så kommer det så til at hedde A i ente gange 1 plus R. På den anden side, jamen der får jeg hele det stykke her igen. Den her gang sætter jeg blot en parentes om det. For senere at kunne gange det med 1 plus R. Parentes slut. Gange 1 plus R. Så har jeg gjort det samme på begge sider af lighedstegnet. Hvis jeg så ligesom vil gange det ud, så kommer det til at hedde A i ente gange 1 plus R. Vil så hedde B gange med 1 plus R opløftet i ente, fordi jeg skal gange med 1 plus R. Derfor i stedet for n i minus første, så vil det bare hedde ente. Plus B gange med 1 plus R opløftet i minus første. Plus, og så derhen af, hvor mange gange vi nu har. B gange med 1 plus R i anden, fordi 1 plus R gange 1 plus R er 1 plus R i anden. Plus B gange 1 plus R. Så endnu en smart idé. Jeg kalder den første ligning heroppe for ligning 1, og den anden for ligning 2. Nu vil jeg så trække ligning 1 fra ligning 2, så jeg trækker alt det på venstre side her fra her, og alt det på den højre side fra her, altså ligning 1 fra ligning 2. Og det giver så det, jeg har stået hernede, A i ente gange med 1 plus R minus A i ente er lige med B gange 1 plus R i ente minus B. Og hvis jeg starter med at kigge herover på den her side, så vil jeg gerne flytte mit B ind, så det kommer til at hedde B gange med parentes 1 plus R, parentes slut, i ente minus 1, parentes slut. Herovre på den anden side, der ganger jeg A i ente ind i min parentes, så jeg kommer til at have 1 gange A i ente plus A i ente gange R minus A i ente. Så jeg har 2 gange A i ente, der går ud med hinanden, derfor har jeg A i ente gange med R tilbage. Nu mangler jeg så lige at få isoleret A herovre, A i ente, for at få det til at stå alene, da det er det, min formel hedder. Og for at gøre det, så isolerer jeg dividerer jeg blot med R. Det gør jeg selvfølgelig på begge sider af lighedstegnet. Herover
de bare ud med hinanden, så den kommer bare til at hedde A i ende. Og herover der kommer den til at hedde B gange med 1 plus R, opløftet i ende, minus 1, divideret med R. Og så har jeg bevist min formel.